8. plads, finalepladsen. Men han har kørt nogle gange efterhånden, og han kan altså ikke rigtig gøre det bedre til synligheden. I venstre bane nu, Glenn Larsens flotte manuel pinden, en 310'er, men dog med en V6 turbomotor i. Og han har i øjeblikket 9. plads med en tid, der hedder 12.58. 8. pladsen hedder 12.29, så der er altså et halvt sekund op til finalepladsen for Glenn. Det er meget i den her sammenhæng. Vi har ringet af Andreas Dinesen, der kører rigtig. Ja, men de følger godt af det, ikke? Ja, de gør det, men de kommer der først i mål, gør han ikke det? Jo, det gør han i 12.86, og Andreas Dinesen 13.79. Ja, så Glenn han meget.